Klar Frederik til Berliner Challenge? Spis. Du må ikke slikke dig i munden. Og spise sådan en Berliner. Se hvor lang tid det går, før du gør det. Okay. Værsgo. Du starter bare. Skål. Uden at stikke sig i munden, så kører vi. Værsgo. Jeg ved, jeg godt kunne klare, hvis jeg kunne lide den. Kan du spise en Berliner uden at slikke dig i munden? Jeg slikker mig ikke om munden. Nå. Han gør sådan her. Det gjorde jeg ikke. Du gør sådan her. Jeg vil tage den. Er du galt, de kolde? Kan du spise en Berliner, hvis jeg uden at slikke dig i munden? Jeg kan prøve. Ja. Hvordan med tungen der? Jeg tror, jeg har noget billede, Victor. Der var noget, der lignede. Jeg var lige... kom lige ud en gang og lige tog en lille smule. Så meget. Man kan bare nyse. Det samme, ja. Kan jeg spise dem lige nu og slikke mig i munden? Ej, hvor er der meget sukker på. Er jeg Suge lidt ind på hans hoved. Jeg klarer den uden at slikke mig. Jeg synes jo bare, at jeg har et ton sukker siddende på min hornlæb. Jeg kan godt lide den her cola. Må jeg gerne den? Nu tager den her. Ja. Nej, jeg gider. Godt lært. Jeg kan fandme ikke, kan. Ej, Så svært var det. Hvordan kan du være så dårlig? det var så meget. Ja, det var godt nok også en dårlig taktik, du har valgt at bruge det.